hvor der bliver taget en alvor snak ind i omklædningsrummet, bare os spiller imellem. Og når det lige gik op i hat og briller, så kan han altså godt råbe højt. Det hele det klikkede også bare. Der var en fornemmelse af, at det her det kunne ikke gå galt. Brøndby-spillere, der nok har betydet allermest i min tid som Brøndby-fan. Fordi jeg er fra 91, så jeg kan ikke huske så mange mesterskaber, som nogle af andre måske kan. Men jeg kan satme godt huske de der 16 år, hvor vi ikke vandt en skid. Og så kan jeg godt huske ham her, som vi får besøg af nu, som løftede den første pokal i 16 år. Og det glemmer jeg aldrig, og ham glemmer jeg aldrig, og det er jeg sikker på, at I andre heller ikke gør. Så skal vi ikke byde velkommen til Andreas Marksø? Han er her et eller andet sted. Når vi sætter os ned, ja. Når Maxø sætter sig, så sætter alle andre sig. Velkommen til, Andreas. Jo, tak. I har en lang vinterferie i USA. Er det ikke rigtigt forstået? Meget lang. Vi skal først være tilbage den 15. januar. Så der er god tid. Men du træner med ude i Brøndby? Ja, jeg har fået lov. Af Jesper og af CV også. Hvordan er det at være tilbage i de der omgivelser, som du kender så godt? Jamen, det er super dejligt. Nu kender jeg de fleste, og meget, meget let at falde til. Og ja, det går selvfølgelig også godt, så der er god stemning i omklædningsrummet. Og de nye spillere er også super søde og imodkommende. Vi skal tale lidt i dag om din tid i Brøndby, selvfølgelig. Skal vi tale lidt om livet i MLS, som jeg kan forestille mig meget anderledes, end det, du kommer fra. Og så får I jo også lov til selvfølgelig at stille nogle spørgsmål til Andreas. Nu ved jeg ikke, om du kunne høre min intro derom, men du er virkelig en af de Brøndby-spillere, som har betydet ekstremt meget for mig og min generation af Brøndby-fans. Nu er der gået et par år, siden du løftede den der pokal. Har det sådan bundfældet sig for dig, hvor stort det egentlig var, det I lykkedes med? Ja, bestemt. Altså, først og fremmest, når man sidder og ser tilbage på de clips der, så er det en stor ting. Også i og med, at jeg havde min ungdom i Brøndby. Men det var kæmpestort, og ja, det er noget, jeg aldrig nogensinde kommer til at glemme. Hvad husker du tilbage på undervejs? Jeg tænkte, var der sådan nogle... Hvad kan man sige, skillepunkter, eller sådan, hvor der skete et eller andet i holdet? Ja, jeg husker tilbage på, hvor vi har en periode, hvor jeg tror, vi taber 3 kampe i streg, og hvor der bliver taget en alvor snak ind i omklædningsrummet, bare os spiller imellem. Og så kampen, hvor vi taber hjemme til FCK også, hvor der også bliver sagt nogle ting. Og så selvfølgelig Aarhus-kampen. Der tror jeg, de fleste, de vidste, den var hjemme. Selvom der var, Horsens-kampen, den lå selvfølgelig i baghovedet. Men der var en fornemmelse af, at det her, det kunne ikke gå galt. Ja, altså, jeg vil også gerne tale med dig om den der Aarhus-kamp. Men kommer vi lige tilbage til, hvordan var det for dig sådan, som anfører i den der sæson? Hvornår kunne du sådan begynde at mærke på, at... Okay, vi har fået samlet en gruppe her, som har et eller andet i, så kan man mærke det undervejs, eller var det bare noget, der opstod lidt? Bestemt. Altså, jeg synes jo allerede, der var tegninger til det sæsonen inden. Vi havde jo meget det samme hold. Der tror jeg, der får vi en fjerdeplads. Men der var kvalitet, og der var rigtig mange ledere. Og vi havde en rigtig god kultur på træningsbanen. Og når du har det, så kan du bygge på rigtig mange ting. Og så havde vi en god trænerstab, som også ligesom fandt de små mekanismer, som ligesom fungerede.
Og så, så må man sige, at vi eksekverede til punkt og prikke. Og så var der selvfølgelig også nogle spillere, som, ja, som havde nogle, ja, eller en fantastisk sæson, som man måske ikke lige havde forventet. Efter min mening, den skjulte perle, det var Franne. Han var fantastisk derinde, og så er det klart, så havde Ure og Jobbe, ja, de ramte sæsonen, og det hjalp selvfølgelig på det. Det gjorde du også selv nede i forsvaret? Ja, altså... Er det ikke noget af det bedste, du har spillet altså sådan i din karriere? Jo, altså man kan sige... Det hele det klikkede også bare. Så havde vi Tony på venstre side. Det var bare at give ham bolden, så skulle han nok finde en løsning. Og så havde man Jørretur, som var en kæmpe leder også. Som også hjalp rigtig meget til. Og det var bare ligesom... Ja, op igennem hele truppen, at det ligesom bare fungerede, og Josef han også lå og ryttede op foran, så ja, det var en fed sæson. Og hvad med Niels Frederiksen, som jo så blev træneren, der endelig kunne gøre det, som mange træner før ham ikke havde kunnet gøre. Hvad var han for en? For han kom jo til Brøndby med lidt det der rygte, som sådan en kedelig bankmand og sådan noget, men han viste sig at indeholde meget, meget mere end det. Ja, bestemt. Altså, først og fremmest så er han jo en mand, der arbejder stenhårdt. Altså, jeg tror, han var på sit kontor kl. 7 om morgenen, og han gik måske hjem kl. 9:30. Altså, han havde sans for de små detaljer. Og så var der selvfølgelig også Jesper og Reto, som var en perfekt kombi bag ham. Som, ja, igen, det klikkede bare på en eller anden måde. Og der var en ro, og han var god til ligesom at... Og så at lægge ansvaret over på os på en god måde. Og når det lige gik op i hat og briller, så kan han altså godt råbe højt. Så det skal man ikke underkende. Nej, det hørte vi. Der var jo lidt coronanedlukning og noget af sæsonen, hvor vi virkelig kunne få høre, okay, han på nogle venlige udråb til Kevin. Vil du være venlig? Ja, men du skal ikke undervurdere, når det var inde bag lukket der, så kunne han også... snakke på en lidt anderledes måde. Magde, hvis vi lige holder Aarhus-kampen ude af det her, hvilke kampe for den sæson står ud for dig som noget særligt? Selvfølgelig, jeg tror, det er Randers-kampen, hvor der kommer fans tilbage. Det var specielt. Så også kampen inde i parken, hvor jeg ikke selv er med, hvor vi vinder til allersidst. Ja, kampen for enden, det gav bare et boost. På en eller anden måde, og en tro, som vi kørte med hele vejen igennem. Så det er svært at ligesom pege enkelte kampe ud. Men kampen, hvor der var fans, og så selvfølgelig mesterskabskampen mod Nordsjælland, det var, ja. Men det var jo også en mærkelig sæson, og faktisk... kommer vi jo lidt hakken i gang med det her mesterskabsspil, som jeg husker, vi taber over Herning. Ja. Der er et famous interview med dig, hvor du bliver sur. Men det var ligesom også noget, der bare bandt det der hold tættere sammen med fansene på en eller anden måde. Altså det hele gik ligesom op i en højere enhed, også med fansene, da vi fik lov at komme tilbage. Ja, 100%. Og det kan man, altså, en stor del af det at spille i Brøndby, det er jo også på grund af fansene. Altså, det gør det bare specielt. Og det tror jeg også, at I kan fornemme på de nye spillere, som ligesom kommer, at lige så snart de træder ind på Brøndby Stadion, så er det bare en speciel følelse. Så ja, altså, ja, den connection, vi havde med fansene i den sæson, var også speciel. Så lad os lige tage den der Aarhus-kamp. Jamen, og det er altid sådan lidt svært, fordi men det var jo fra himmel. Ure scorer efter 4 minutter til helvede, da Franne bliver smidt ud, og de så også får et straffespark oveni. De har endda brændt et straffe tidligere. Det var virkelig kampen, som havde alt. Men hvad tænker du der, du ser, Franne bliver smidt ud? De får gudhjælp med også et straffe. Altså tænkte du bare, okay, hvad fanden...
Ja, altså jeg tror første tanke var, at nu skulle vi bare sørge for at have 1-1 til pausen. Og så var det klart, at så måtte trænerne lægge en ny plan, fordi vi skulle vinde jo, kan man sige. Og så hele holdet arbejdede fantastisk. Og så fik vi en lille gave for Hausner. Hvor Ure han sætter den ind, og så var det igen, så var det jo bare at forsvare den hjem og alle hjælp, og ja, selv Hedlund var nede og clear den på stregen. Det var en vild kamp, og ja, altså det var hurtigere at skifte fokus, fordi der var kom en endnu vigtigere kamp, tror det var mandagen mod Nordsjælland, men specielt og kæmpestort. Det var nok den vildeste kamp, jeg kommer til at være med i. Ja, vi kan jo alle sammen se det for os. Dig, der kommer glidende på knæene der, og Niels, der står og græder. Og det var, jeg tror, og vi alle sammen sad jo hjemme i vores stuer og græd. Dem, der ikke var stod ude for stadion og tog imod med pyre og fyrværkeri og jeg ved ikke hvad. Det var helt skørt. En episode fra den kamp, som har fyldt meget hos mange Brøndby-fans, det var der, da Franne bliver smidt ud, og Nikolaj Poulsen er henne, og sådan håner ham, ser det ud til. Mm-hmm. Nu kender jeg dig som en anfører, der er meget... du har meget respekt for dine modstandere, du opfører dig ordentligt, og altså, lagde du mærke til det der på banen? Jeg spurgte Frandrup om det på et tidspunkt, han kunne ikke huske, hvad han havde sagt. Altså, var det noget, der fyldte noget for jeres spillere? Jeg tror, hvis der er nogen, der har set det, eller hvis jeg har set det, så er jeg nok gå over og beskytte ham. Men nej, jeg lagde ikke mærke til det. Jeg så det godt efterfølgende. Men igen, altså, man kunne ikke lave det om. Og ja, Nikolaj Poulsen, han er den type. Og jeg tror, et eller andet sted i baghovedet, så gav det bare endnu mere motivation til at vente. Og ligesom være der for Frande også, og vente for hans skyld, fordi det var ikke en sjov position, han var i. Men heldigvis så lykkedes det alligevel. Ja, og det er jo ret interessant omkring, fordi det var meget den samme stamme, der spillede en stor del af sæsonen, men lige her til sidst, hvor det skal afgøres, blev jo ramt af nogle karantæner vi spiller uden Jung faktisk i den her AGF-kamp. Så kommer vi jo til at mangle Frandrup, og vi mangler også Jobbe i de sidste to kampe, mener jeg, fordi han får rødt ind i parken. Så er der lige pludselig noget bredde, der skal i spil. Men var det også en del af styrken på det der hold, at ligegyldigt hvem der gik ind, så leverede folk bare varen? Ja, bestemt. Altså, vi var også i et godt flow. Og også bare det der med, at der var harmoni i truppen, og alle trænede godt. Så det var næsten ligegyldigt hvem der spillede, så kom de ind og gjorde det rigtig godt. Så igen, en rigtig stærk trup. Og bred trup var med til at gøre forskellen. Og så den der dag mod Nordsjælland, hvordan oplevede du den? Du boede selv ret tæt på stadion, kan du ikke? Ja, altså jeg tror også, jeg har fortalt det, men jeg kunne høre fansene rimelig tidligt begynde at synge. Og så var det ligesom, ja, man gik jo bare og ventede. Man kunne ikke rigtig få den der middagslur, som man plejer. Og så var det egentlig bare at eksekvere, når man kom ind på banen. Som jeg sagde, så tror jeg, alle havde en følelse af, at vi nok skulle vinde. Men igen, så brænder vi nogle rimelig store chancer i løbet af første halvleg. Så ja, hvad skal man sige? Men igen, altså, følelsen var, at hvis vi scorede en enkelt kasse, så skulle vi nok vinde. Ja, det var selvfølgelig lidt nervepirrende, der Ure, han brænder på tom kasse. Det var ikke så heldigt, men heldigvis så scorer Lasse rimelig, eller hurtigt efter, så det var dejligt.